Jeanette og Adrian. Kære dagbog, hvorfor begik jeg dog så stor en fejl? Den her gang flår jeg mig virkelig. Jeg skulle lave en præsentation med Adrian. Min Adrian! Og da jeg var færdig med min del, ringede jeg for at sige det til ham. Jeg havde virkelig mange sommerfugle i maven. Men jeg tog mig sammen og kastede mig ud i det. Men den gik på telefonsvar, og derfra gik det bare helt galt. Jamen, så nyd din efterdag. Jeg mener, vi ses tidligere. Nå, nej, ja, vi ses på målen. I skolen. Ses. Nej, nu tænker han bare, at jeg er helt tosset. Men det er ikke min skyld. Han er så fantastisk, at jeg flipper ud hver gang jeg snakker med ham. Jeg mener seriøst, han er super klog, han spiller klaver, han er en dygtig fægter, han taler kinesisk. Og så er han bare så flot. Kom så, jeg vil se en vildskab i dine øjne. Adrian er model for sin far, Gabriel Agreste, den bedste modedesigner i Paris, og måske i hele verden. Men han praler aldrig med det, fordi han er perfekt. Eller, han har faktisk en stor fejl. Han er sådan lidt venner med den irriterende Chloe, men han er venner med alle, så de tæller ikke. Eller, det gør det næsten ikke. Nå, men jeg var nødt til at gøre noget sejt for at bevise over for Adrian, at jeg ikke er en fuldstændig taber. Men hvordan skal jeg få ham til at lægge mærke til mig og forelske sig i mig? Jeg kunne skrive et smukt digt til ham. Eller måske skrive et brev. Men jeg er ikke særlig god med ord. Jeg er bedre til mode og at kreere ting. Nå ja, jeg har det! Det er snart hans fødselsdag. Det står på planchen med hans detaljerede skema. Hvad? Jeg kan godt lide at vide, hvor han er i løbet af dagen. Jeg designer en fantastisk gave til ham. Så bliver han så imponeret og opdager, at jeg er en fantastisk pige, og så bliver han bare smaskforelsket i mig. Så spændende! Jeg går i gang med det samme. Der er ikke længe til dagen. Farvel for nu, kære dagbog. Ønsk mig held og lykke.